Først skal I arbejde med at få faglig indsigt og konkret viden om det, som I skal være innovative omkring, nemlig H.C. Andersen, hans eventyr og hans papirklip. Herefter tager I på inspirationstur i lampebutikken Lysmesteren, hvor I skal se den flotte lampeudstilling og høre om forskellige lampedesign og deres tanker bag deres design. I kommer til at høre om Kåre Klint, Poul Henningsen og Louise Campbell. Når I kommer hjem på skolen, er I klar til at gå i gang med det innovative arbejde, hvor I selv skal fremstille en eventyrlig lampe, inspireret af H.C. Andersens eventyr. I kommer til at arbejde i det kreative rum, i det innovative rum og i det entreprenante rum. Når alle lamperne er færdige, udstiller I dem. Til fernisering læser I H.C. Andersen eventyr for de besøgende i lyset fra jeres eventyrlige lamper.